dịch ra miệng. Không. Em phải nổ dịch ra miệng. Không. Không. Ê, cái thuốc kẹt thế lắm, ít đấy. Không. Rồi. Rồi, chưa lẻo đi. Og jeg er glad for det her. Det er så smukt heroppe, altså. Det kan lidt noget andet i hvert fald. Ja, det er helt sikkert. Altså, København kan jo også noget med muligheder. Og, altså, ja. Men det er hurtigt overset i forhold til det her, synes jeg. Jeg vil hellere... Kan ikke bare varme min mikrobølgeovn ud? Så vil jeg købe et gram salat. Ja. For 30 kroner. Ved du hvad? Nej, ja, det må godt. Ja. Thank you.
Kør lige her forbi. Hvad skal jeg? Ah. Det er bare med for. Ja. Så skal du hen og ryge nogle ting. Ja. Ja. Ja, det er fint nok. Ja. Det er røget muskler over i træet. Ja, ja. Det er lækkert, du gør. Ej, så er det alligevel ret altid, du laver, så det er ikke bare det samme og det samme. Nej, det er rødt. Det vil sige, man behøver ikke tage til Bornholm for at se det her, man har godt nøjes med Vestkysten. Ja, det kan du sige. Og nu har jeg været lærer, så jeg har været mange år over på Bornholm med skoleklasser, så er det jo altid det her, vi ender at se sol over Gud hjem. Ja. Ha ha ha.